så hvornår er du mobil igen så? Jeg smider den her om en uge. Ja. Og så kan jeg forhåbentlig så kan jeg begynde stille og roligt at genoptræne. Og du har sendt os en lille video, hvordan det ser ud allerede nu, fordi du ligger, altså du slapper ikke bare af. Jeg prøver at gøre det, jeg nogle gange kan lave, ikke? Ja. Og du har faktisk været så sød at sende os en lille film. Ja. Jeg spiller Snake, eller hvad der er, du gør, men du træner. Du It træner harder than it looks, to be honest, to do skills here. Ja, ja. You're used to having the... Det ser dummere ud, end det egentlig føles. ...and the power from the legs, but now you don't, don't have any. It's better than nothing, though. Ja. Shit, det ser dumt ud, man. Det er en video, var du så sød at sende os selv. Ja, det var jeg. Du sendte os 3 minutter og 15 sekunder, tror jeg, råbånd i det hele taget. Og nu har vores klipper oppe i redigeringsrummet faktisk sat virkeligheden sammen. Sådan, som du virkeligheden gør, når du restituerer efter en muse... Hvad hedder det? En ledmus. Ledmus-operation på Hvidovre Hospital. For alt, hvad vi lige har set, det passer overhovedet ikke. Det er sådan her, det foregår i virkeligheden. On n'avait jamais l'air de m'attendre. Mais nous nous retrouvions à chaque détour d'allée, derrière chaque buisson, au pied de chaque statue, au bord de chaque bassin. Que vous et moi. Det er med at bidrage til den samlede, og det er... Oj, oj, oj. Nej! Nej, min snit! Lille frispark. Better than nothing, though. Non. La volupté est une conséquence. Elle n'existe pas sans l'amour. Jeg vidste, I nok skulle få noget godt af det der.